Hvem ejer projektorganisationen i virksomheder og i store organisationer? Ofte, og jeg vil sige, at jeg har 20 års erfaring med at arbejde med projekter, så er det projektfolket, der har det store ejerskab. Der er selvfølgelig også topledere, der tager projekterne alvorligt, fordi de ved, at det er den måde, de får eksekveret deres visioner, mål og drømme, den måde, de får realiseret strategier på. Men den typiske erfaring er, at det er projektfolket, det er digitaliseringsfolket, det er HR-folket der synes, at det her med projektorganisationen er vigtigt. Toplederne de har fokus på linjeorganisationen, og de tegner nye streger en gang dem, laver omstruktureringer, flytter på nogle ledelseslag, så de ejer deres basisorganisation. Men deres projektorganisation, den som skal realisere udvikling, forandringer, strategier, flytte organisationen ind i nye tider, den har for lidt opmærksomhed. Så min budskab er egentlig her, at topledelsen skal tage ejerskabet til projektorganisationen tilbage. Og der er i hvert fald tre ting, de skal gøre. De skal for det første eje prioriteringerne. Og det betyder, at de skal gå ind og være ret håndfaste, ret skarpe på, hvilke projekter vi vil gennemføre, hvilke ressourcer det kræver. Og det handler også meget om at se det i et implementeringsøje med, hvor meget skal der til for, at vi lykkes med det her. Så en topleder skal være i god dialog med sin basisorganisation for at undersøge, er der overhovedet ressourcer og kapacitet til den her forandring nu. Så det første er altså prioritering. Det næste, det er kompetencer. Og det gælder både hos lederne, altså chefer, direktører, at de er i stand til at være gevinstejere. Vi lavede en undersøgelse for nogle år siden, at det her begreb, der hedder en altså den, der ejer effekten, det er de færreste ledere og chefer, der egentlig ved, hvad det betyder. Men der skal sidde nogen og tage ansvar for, i for effekterne af projekterne ellers kommer der ikke nogen implementering. Så det er den ene type af kompetence, og den anden er projektlederne. Jeg har set alt for mange gange en helt ung projektleder, en helt ung ny uddannet kandidat fra universitetet kom ud og blev projektleder for et komplekst projekt, måske flere hundrede medarbejdere der skal forandre sig, mange ledere der skal forandre sig. Så der er også det her med at være en dygtig projektleder, det er den anden element i at eje projekterne. Og den tredje det er effekten og effektkæden. Og i virkeligheden skal vi tegne her en rød linje fra toplederen og fra sponsoren, dem der finansierer projekterne, til dem der ejer projekterne, og der skal være en ansvarlig for det til dem, der er gevinstdejer, dem, der skal stå på mål for, at basisorganisationen rent faktisk ændrer sig, at der kommer ny adfærd, og ned til brugerne. Den linje skal der tegnes, og det er topledernes ansvar at følge op. For hvis det ikke bliver fuldt op til projektejerne, så har de så mange andre ting, de skal følge op på i løbet af et år. Så mit budskab er, at projekterne skal ejes af toplederne, så kommer vi meget bedre i mål med implementeringen.